Og prøv at se en sej bil. Den er flot, hva'? Hvor hurtigt tror du sådan en kan køre? Jeg tror, den kan køre næsten 200 km i timen, sådan en. Kunne jeg godt forestille mig. Kan du se, hvad den hedder? Der står nogle bogstaver der. Der står Alfa Romeo. Ja, er det ikke sjovt? Jo. Den begynder faktisk med samme bogstav som dig. Du hedder jo Albert, ikke? Ja. Ja, så er der nogle tal dernede. Og nogle andre bogstaver. Ved du, hvad det er for nogle bogstaver? Nej. Det er T og L. Vi kunne lave sådan en sjov leg, hvor vi samlede nummerplader alt efter, hvilke bogstaver man sådan havde valgt, man godt kunne tænke sig. Hvis jeg nu samlede alle dem med T, hvad for nogle vil du så samle? Dem med L. Dem med L. Så har vi begge to en nu. Ja. Skal vi se, om vi kan samle nogle flere? Ja. Godt. Lad os kigge en gang. Lad os prøve at se, om vi kan finde nogle nummerplader med T og L.